Det er mega fedt, at Amalie hun gider at være med i det her eksperiment. Vi glæder os til at se, hvad der foregår inde i skallen på hende. Vi inviterede et band og en fan til at være med i et helt særligt eksperiment. Vi vil vise, hvad der sker i hjernen, når vi hører musik. Hvordan vi alle bliver påvirket af musikken. Og for første gang nogensinde vil vi gøre det hele live. Bandet er Dyné. Amalie er fan. Og vi skal se, hvad der sker i hendes hjerne, når bandet spiller live. Når hjernen bliver påvirket af musik, så sker der en ændring i aktiviteten i rigtig mange forskellige områder. Når vi hører en rigtig god melodi, så oplever vi en form for lykkefølelse. Og det skyldes frigivelse af dopamin i det område her. Amalie fik sat en EEG-scanner på hovedet. Scanneren måler aktiviteten i hjernen. Og så var det bare med at få bandet på scenen, slippe Amalie løs og monitorere det hele med hjernescanneren live. Når jeg sidder her og kigger på billederne, så kan jeg jo se, at hen mod afslutningen, hvor musikken bliver voldsom og taktfast, der kan jeg se, at der er også mere taktfaste og kraftigere udslag på billederne. Når jeg sidder og kigger på de her billeder, så må jeg konkludere, at vores forsøgsperson helt klart er under påvirkning af musik.